Det her, det er videoen fra gruppen Kenneth, Natalia, Jakob Ø, Nina og Ahmed. Vi kan godt tænke os at tale lidt om projekt selvbomber. I den her video, eller den her opgave, kommer vi ind på følgende opgaver. Første opgave var, at alle selvbomberne i vores udleverede pose skulle vejes. Derefter så skulle de her data fra første opgave, de skulle grupperes. Vi skulle have inddelt det i intervaller i forhold til de efterfølgende opgaver. Tredje opgave var, at vi skulle finde ud af, om der var tale om en normal fordeling. Og så skulle vi finde ud af kvartilsættet, middelværdien og spredning for fordelingen. Derefter skulle vi ind under frekvensfunktionen og tegne grafen. Og vi skulle så også angive og forklare den her fordelingsfunktion og til sidst vise, hvordan man bruger den. Her til at starte med, der viser vi lige vores data fra punkt 1. Som I ser her, så har vi alle vores data fra vores selvbomber. Vi har de forskellige intervaller gående fra 1,8 til 2,4 og hyppigheder, altså antallet af selvbomber, der havde den værdi. Og vores selvfølgelig frekvensen, og den har vi regnet ud i procent, så det er, som man for eksempel kan sige, at intervallet fra 1,9 til 2, der var der 8 hyppigheder, og det vil så give en frekvens på 13% ud af det samlede antal. Hvis vi går videre ned og kigger på den kumulerede frekvens, så har vi lavet et histogram, hvor man lidt kan se den. Et tern er 4%, og den kumulerede frekvens er, at man tager alle de forrige frekvenser, lægger dem sammen til den frekvens eller interval, man nu vil have, og det kunne fx være 1,9 til 2. Der den samlede frekvens vil være 18%, og det kan vi så være markeret på det her, det her punkt. Vi skulle så også undersøge, om der var tale om en normal fordeling, og der har vi via vores kasseværktøj gået ind under normalfordelingsfanen, og der har vi vores data koblet ind i form af de her prikker. Og den sorte streg er den normale fordeling. Og der kan vi egentlig se, at vores data ligger meget op af den normale fordeling. Så altså i forhold til den rette linje, så vi vil i hvert fald mene, at der er tale om en normal fordeling i forhold til selvbomberne. Jeg vil give ordet videre til Jakob. Som vi kan se her, så har vi plukket denne her røde funktionslinje, der går ind i vores histogram. Og den kan vi se, den har den her klokkeformet, som fordeler sig mere eller mindre systematisk til begge sider. Det her er sådan funktionen for selve den her røde linje, hvor at vi plukker spredningen ind og middelværdien. Og så på den måde kan bruge det til at regne ud i forhold til, hvad der ligger imellem intervallerne, hvor mange procent det udgør. Inden for, lad os sige, 2,2,1, men det kommer vi videre ind på længere ned i teksten. Og vi kan se, at vi hjælper vores kvartilsæt, at det her er sådan set bare et overblik over både histogram, sumkur og boxplot, hvor at man kan se, hvorhen sumkurven, altså kvartilsættet, den mindre, den der ligger imellem, altså vores median, og så den øverste. Den går sådan set bare ind og fortæller, hvorhen de her kvartilsæt, de ligger i forhold til vores saltbomber. Vi skal så angive forskriften og for frekvensfunktionen om at tegne grafen. Vi har så forskriften herhen, hvor det er fx lige med 1 dividerer kvadratroden af 2 gange pi gange 0,2 opløftet i e, middelværdien og spredning. Og så har vi så fået den her graf, hvor vi så går ind og så markerer ved aflæser af middelværdien, og der har vi så fået den til 2,1. Og så skal vi så vise, hvordan vi bruger fordelingsfunktionen for at finde ud af, hvor stor en del saltbomberne, der vejer mellem 1,8 til 2.
You are recording, my friend. Okay, ved hjælp af den her funktion, der har vi så udregnet mængden af saltbomben. Og der har vi så brugt fordelingsfunktionen. Og vi har så plottet de her tal ind, hvor vi så har 2, som er det højeste øverst, og 1,8 nederst. Og så har vi så vores middelværdi og spredningsværdi. Og så har vi, dermed har vi fået 15% mellem 1,8 og 2. Og så for den her graf, der kan vi se, at 1,8 til 2%, der er det markeret med 15%, og der kan vi se ud fra den her graf, at det røde felt, det er, der er det 15%. Hvor er det 15%? Tak for i dag. Det var så vores projekt om saltbomben. Og tak for i dag.